Fantastisk. Og jeg elsker den her vindue. Jamen de der lyde, der sker her omkring. Selvom vinduet er åbent eller ikke åbent, der er et eller andet, det giver mig noget meget specielt. Det er sødt, ikke? Tænk at høre børnene nu. Jeg har 2 piger, som er sådan teenager, ikke? Og de spiller fodbold dernede, ikke? Med andre børn og sådan noget, ikke? Så man kan høre træer, man kan høre fugle, man kan høre alt. Alt i alt, der er et eller andet meget, meget, meget sådan, det varmer, ikke? Så selvom man kan sige, eller høre biler nu, ikke? Men jeg hører dem ikke. Jeg nyder det her, ikke? Fantastisk.